invitation til at komme med herude i dag til både rejsegilde og grundstens indmuring. Det der med grundstens indmuring, det må jeg sige, det er faktisk første gang, jeg har fået lov til at mure en sten ind i et hus. Det plejer mere at være rejsegilde, første spadestik, indvielse, jeg har fået lov til at deltage i. Jeg synes, det der med grundstens indmuring, det er faktisk en rigtig god tradition, og jeg tror, jeg vil tage den med mig videre til Silkeborg Kommune og sige, om ikke det var noget, vi skulle prøve at dyrke lidt i fremtiden. Jeg synes faktisk, det er en rigtig god tradition, en rigtig god markering af en stor begivenhed. Så vil jeg også sådan sige, at jeg jo er en af dem, der har bidraget til den her store mappe af afslag, da der blev sendt ansøgninger til bevillinger til det her hus. Lige så vel som der var finanskrise på Grundfos, ja, så har Silkeborg Kommune også været igennem en finanskrise, måske lidt af en anden karakter, men desværre så vi os ikke i stand til at kunne støtte det her økonomisk. Ikke desto mindre, så vil jeg sige, at jeg er utrolig glad og stolt over faktisk at være en del af en kommune, hvor man så ikke bare giver op, men at man fortsætter alligevel. Jeg synes, det er utrolig flot gået af folkene bag her. I har både været visionære og fremsynede, og det synes jeg gerne, jeg vil kvittere for. Jeg synes, det er utrolig flot og godt gået. Når jeg ser mig omkring her, så kan jeg se, at det bliver nogle fantastiske rammer, som børn og unge mennesker og folk i det hele taget vil få på stedet her. Jeg vil glæde mig til at se, hvordan det kommer til at se ud ved den endelige. Jeg tror, jeg vil tillade mig måske at komme til indvielsen også, og se det endelige resultat til den tid. Jeg er sikker på, at det kommer til at blive rigtig, rigtig godt. Og så ved man også, at når sådan nogle ting her skal lade sig gøre, så lader de sig ikke bare gøre uden af sig selv. Der står en masse frivillige mennesker bag. Faktisk er 2011, det er jo internationalt frivillighedsår. Jeg synes måske også, at jeg sådan på kommunens vegne vil kvittere for alle de frivillige, som har lagt et enormt stort stykke arbejde i det her. Det kommer ikke bare af sig selv, og jeg synes, vi alle skylder jer en enormt stor tak. Så vil jeg gerne på Silkeborg Kommunes vegne ønske et foreløbigt tillykke med resultatet indtil nu. I skal vide, at vi fra kommunens side er rigtig glade, faktisk meget stolte af at have jer i vores kommune. Det betyder rigtig meget for os, at der også bliver skabt nogle rigtig gode rammer og muligheder her på Kældsøvejen. Held og lykke med det i fremtiden, og tillykke med det.